os arbejder vi med at øge jordforbindelsen mellem jeres køkkener og vores marker og alle de avlere, vi arbejder sammen med marker for at skabe dejlig økologisk kvalitet i et hverdagskøkken. Det er det, vi brænder for. Meget banalt. Så da vi startede i 97, der var drømmen ikke større end, at vi skulle have 100, måske endda 200 familier, hvis det gik helt vildt for sig, til at dele en sommergrøntsagshave. Længere havde vi ikke tænkt. Det hele startede med, at en kok og en landmand mødte hinanden. Thomas er landmand, jeg er kok. Og vi arbejdede fra helt lille skala ved selv at skrive opskrifter og pakke kasser og høste afgrøder. Til i dag, hvor vi nærmest har oplevet 20% vækst om året til en virksomhed, der i dag leverer ca. 350.000 måltider per uge. Når årstiderne sammensætter en måltidskasse, så består den af enkelte elementer, som kommer fra en hel masse kolleger i Danmark og i udlandet. I god tid inden har vores kolleger meldt ind, hvad de har. Så går kokken i gang med at kombinere det, så vi får brugt så mange ting som muligt, og sådan så vi skaber en interessant kasse for vores kunder. Selvom det er brugt fra Sydamerika, Afrika eller Asien, så er der intet, der bliver fløjet. Alting bliver sejlet eller kørt på lastbil. Så løber de igennem en indgangskontrol, og inden der er gået 48 timer, er det sorteret og portioneret ud i alle de måltidskasser, som hen i løbet af lørdagen og søndagen forlader stedet her. Sådan så folk starter deres søndag aften eller deres mandag aften med en måltidskasse herfra. Det gør vi i hele Danmark. Det gør vi også i store dele af Sverige. Vi omsatte sidste år for 600 millioner, og jeg gætter på, at der er 350 på lønningslisten i øjeblikket. Væksten ser ud til at fortsætte. Vi er en virksomhed, som altid har kæret meget om bæredygtighed, klimaudfordringer, miljø, sunde spiseoplevelser. Mange folk opfatter jo økologi som et regelsæt, en særlig måde at gøre tingene på. Det er det også, men det er primært en udviklingstanke og stadig bestræbe sig hen imod en større og større grad af harmoni med naturen i den måde, vi lever på. Det handler om jordforbindelse, kvalitet, kreativitet, nysgerrighed, økologi, også om vækst, de gror, biodiversitet og en god portion omtanke. Og skabe en forbindelse mellem dyrkningen af jorden og glæden ved måltider i vores hverdagskøkken. Det er det, vi er sat i verden for. Og de her løg, de må med op i køkkenet.